var det meget fint, altså. Så stod den med hjemme, ikke? Nå, men vi skal i hvert fald til det der dernede, numerologi og personlighedstræk. Det er så vanvittigt spændende. Vi har også været til messe, eller gudstjeneste, spirituel gudstjeneste. Det var noget en oplevelse, må jeg sige. De kunne noget med deres kanalisering, kan man sige, altså overfra. Det finder vi sammen der. Jeg kan læse glaskugler og håndflager. Handpalms, ikke? Nej, det skal jeg så ikke. Er det ikke numerolog? Jo, men nej, det er ikke numerolog. Men det står strål det lys ud, som... Hvad står der? Som du selv består af, ikke? Det var egentlig primært det, der stod meget fint. Det er meget fantastisk at være til spirituel messe her i Brøndbyhallen. Der er mange boder, der er mange stande, om I vil, og folk har sat op, og der er både noget med indisk og noget massage, yoga, tarotkort, englekort ikke mindst. Der er vælg et kort, hvor du kan vælge kort, der fortæller om din personlighed. Jeg har været hos en numerolog, og bagefter hos en energispecialist, om man vil. En, som hedder Rikke, og den første, hun har hjulpet mig med at kigge på min numerologi, hvornår jeg er født, og altså hun har set på, hvordan jeg er et meget vældig menneske, jeg er meget identitetsbevidst, og jeg er en gammel sjæl, ikke mindst. Jeg er sådan en, der har oplevet meget, oplever stadig, lærer at stå fast på egne værdier, og er god til at holde mig på min egen banehalvdel, kan mærke med min 9'er energi. Jeg har rigtig mange 9'er energi, og så har jeg noget med 8-taller, og noget, der giver 17 også. Det, jeg tror, det er noget med, hun lægger de tal sammen i forhold til det år, jeg er født. Altså, når vi taler 1997, jeg er 97, ikke? Det er også, at jeg fylder 25 år, er det for vildt. Så hun har set, at jeg har meget karisma, jeg er meget vældig af folk. Jeg er blevet bedre til at sige fra også, kan hun se. Og hun siger, at min oplevelse på jorden, det er egentlig at skabe noget, ikke mindst for mig selv, og noget, som gør mig glad, men samtidig også gavner andre. Så jeg er her for at inspirere andre, men også for at udvikle mig selv enormt stærkt. Altså, og min sjælerejse her, den er kun spændende, og jeg har allerede nået mange obstacles, altså forhindringer og så videre, og kommet mange sådan sorger igennem, altså sorger og nederlag igennem, og har skulle lære rigtig meget af det her liv, også som gammel sjæl. Den anden dame, hun har kigget på mit solar plexus og på mit hjertechakra, altså denne region heroppe, og så nede i min maveregion, fordi der er noget med, at vi har været 7 chakra, LGBT-flaget vendt om, og så tage kronechakraet med, den hvide kolonne, så har du kronechakraet. Men det jeg skulle sige til jer, det er, at hun har hjulpet mig med at fjerne en masse bekymringer, gamle knuder, spændinger, og jeg føler mig allerede meget mere rolig nu i kroppen. Det er måske også derfor, at jeg ikke taler lige så stærkt nu, fordi, så hun siger også til mig, at det bliver nemmere for mig at manifestere, og når jeg ændrer mig selv indeni, så er det også nemmere for mig at turde tage chancer, turde tage nye jobmuligheder, turde rejse, turde sige fra over for folk, turde være tro mod mig selv og kunne sige til og fra, du ved, sådan det der med at vælge, hvad det er for mennesker, jeg skal omgås, og hvilke mennesker, jeg ikke skal omgås. Det bliver meget nemmere at kigge igennem lagene, lag efter lag. Og så må jeg selvfølgelig også sige, så bliver det også nemmere at manifestere og tiltrække en, der minder om mig selv, altså en højbevidst sjæl, som kan være en partner, en kæreste osv. Og jeg får hele tiden at vide også det med, at jeg har været på en lang rejse gennem livet. Jeg har muligvis været igennem, og jeg har også brug for at være eventyrlysten, men jeg har også generelt været mange steder, om det så er planeter, eller jeg har været mange steder, om det så er personligt, altså psykisk har jeg været mange steder, altså set mig selv i andre menneskers sted, om man vil. Også i og med det med, at jeg er adoptiv barn og har måttet grounde mig selv og finde min egen identitet og hvad skal man sige, altså alt det her med, jeg har det her med, jeg er cigønerbarn og jeg har slavisk blod i årene, som jeg fortalte om forleden dag, ikke, på turen. Det var inden jeg fik en lortedag, lad mig sige det sådan. Jeg havde en lortedag i onsdags, men så blev det helt bedre allerede, du ved, i går og sådan.
ofte midt på dagen, så det har virkelig også været skidt vejr. Jeg tror, starten ender sig her næste uge også. Og nu har vi fredag i dag, så det er enormt interessant, det er enormt livsgivende. Det giver rigtig meget inspiration, spændende oplevelser, det her. Så jeg tror, jeg kan rykke mig rigtig meget nu her, også med min sjælerejse, og ligesom med, også med min udstråling og vise, altså slappe af min brystkasse. Fordi på den måde, det der med at change from within, altså ændre indenfra, det gør også, at du kan få mange nye muligheder, fjerne forhindringer, fjerne bekymringer, sove osv., og du kan få et meget, meget harmonisk liv, og få det liv, som du ønsker dig. Det tror jeg ikke mindst er rigtig vigtigt. Altså, og så gå med det, gå med din intuition, gå med det, du føler for. Så det er alt, hvad jeg kan sige. Så jeg er stadig et meget vældigt menneske, jeg er meget intellektuelt, altså intellektmenneske. Jeg har et godt intellekt, hedder det. Jeg har et stærkt psyke. Jeg kan rumme meget og mange. Jeg er meget dedikeret til mine arbejdsopgaver. Og det, jeg bliver stillet i udsigt. Altså, dedikeret, mødestabil, pligtopfyldende, ikke? Meget pligtopfyldende. Og meget grundig også. Grundig til mit arbejde. Og både psykisk og også fysisk arbejde. Og villigheden til også til at hjælpe andre, når jeg kan se, at der er en mulighed med det. Og se, at der er en vilje. Your own free will. Altså det kommer af egen fri vilje, og det er ikke at føle sig bundet. Altså der er ingen bånd, der binder mig, og det er det, jeg føler mere og mere. Og det er det, som hende Rikke også hjælper med at slappe af. Og ligesom fjerne de såkaldte knuder, om I vil. Psykiske knuder, som jeg har især i hjertechakraet og nede lige over maveregionen. Tarmene siger rigtig meget, også hvad vi spiser, hvad vi indtager, og hvad det er for nogle tanker, vi sender ud. Du er dine egne tanker, du bestemmer dig for, hvad du vil gøre med din tilværelse, og hvilken vægt du lægger på forskellige ting. Så det er altså kun, det er altså vældig, vældig interessant, det her. Jeg synes, det er meget godt, at man kan trække kort om morgenen. Ja. Ja, måske... Nu har jeg 4 slags kort derhjemme. Ja, og så 4. Men jeg har kun det der ene dyrkort, det der for Aarhus'. Jeg kan så ikke huske, hvad det er. Men nede i Latina-kvarteret der. Men det er meget godt, at trække kort, hvis du gerne vil have energien, så det bliver god en dag. Ja.